Jeg har en idé. Bygge. Hej alle sammen. I dag, så kan I nok se, at jeg bare er lytterød. Fordi i dag kommer jeg nemlig til at lave videre på Happy Obby. For det er helt sygt. Der er kun et level. Er det færdigt? Nej, det er det ikke engang. Så du ved, jeg skal få lavet videre på op til orange level. Og så hvis I godt kan lide den her video, så gå ned, like og subscribe. Og så med det ved jeg, at I godt kan lide video. Så kommer jeg også til måske at lave en video, hvor jeg laver orange. Det tror jeg godt, I vil have. Så lad os komme direkte i gang. Okay, det første jeg selvfølgelig skal få ind, det er helt seriøst. Se. Det har det ikke nok til at bare være et spil. Helt seriøst. Det er ikke meget. Når man laver spil, så bruger man tid på at lave spil. Det samme med at reagere. Så ja. Jeg kommer helt sikkert lige til at få lavet mere. Og så ses vi bare, når jeg har gjort det. Ses der. Okay, det er ikke meget, jeg har fået lavet. Men jeg har fået lavet lidt mere der. Og jeg gad bare godt lige at vise jer, hvordan det vil være. Stå lige faktisk. Det skal du ikke gøre. Jeg er glad for, at jeg stadig kommer til at opgradere dig. Jeg er bare nødt til det. Ellers kan man ikke se, hvad for et level der er. Det er helt sygt. Se. Der er ingen pil. Det glemte jeg alt om at lave. Det er faktisk ikke særlig godt. Så det kommer jeg til at lave. Ja, så man kan bare gætte. Eller bare kigge på det levelfarve, man er på. De her er forskellige levels. Og når jeg er færdig, lad mig lige kigge på hele banen. Farve, bare for at finde ud af, hvad var et level jeg er. Den her, den er rød. Så tror jeg på rød level. Det er man skal ligesom se på tavlen. Der er en grund til, at det sådan hedder levelvis, hvis vi skal. Og ja, vi ses bare der, hvor jeg er. Der. Ja. Okay, nu er jeg her. Ja, og ja. Jeg er klar til at gøre det. Men enten så skal I huske at like og subscribe. Det skal være lidt lang tid siden. Men det er bare, det gør mig glad. Og det er gratis, det tager ikke lang tid. Og ja, nu har jeg lavet det. Det var bare op der. Op næste. Jeg lavede det. Og så op. Og det har jeg der. Så. Ja, og det var et der var 4. Det var nemt. Og ja, nu skal vi bare i gang. Jeg kan godt lide musik, men der er overhovedet ikke meget rigtigt at lave i musik. Jeg tænker lige. Og der er noget, jeg mangler. Hvilket jeg mangler. Jeg laver den mindre. Og så tager jeg den her. Og så går jeg lige ind på jeg har lavet. Går ind på her, tager jeg et billede ind, og jeg vil helst gerne bare have, at imens at jeg får lavet det her billede, så ikke kun jeg får lavet billedet, jeg kommer også til at få lavet andre ting færdige, så ja, der ses vi jo bare. Okay, nu er der gået noget tid, og I kan allerede se, den her er kommet, og det her er delen af jeg kommet, og den her er kommet. Det tog mig noget tid, fordi åbenbart er det sådan, for den her blå, den her Roblox. Ja, når jeg bruger den nu. Så når jeg bruger den, så det er lang tid, er det blevet rigtig nu. Jeg kan allerede vise det på rigtig hurtigt. Se, hvad der sker, hvis jeg bare tager det. Det plejer at være sådan, at hvis jeg drejer den rundt, så kommer den ligesom den her. Men se hvad der nu sker. Det gider ikke at være lige. Og nu er det blevet endnu dårligere, så nu gider det. Okay, det er fikset. Nå, lige meget. Ja, men nu når jeg har fået bygget det her, så vil jeg også lige vise jer, hvordan hele Obby'en er indtil. Hvordan det
lad os komme i gang. Happy Oppy! Jeg er på level. Oppy! Skorpion! Nej, det er en sjov skorpion. Jeg elsker Roblox Masters videoer. Og det her, det er et spil. Og det er så perfekt. Og jeg elsker hans updates. Among Us, these også. Ja! Okay. Det er okay. Men det var forkert. Ja! Der er mere tilbage. Nu skal jeg vente på den næste åbning. Ja, det er sådan, det vil være. Selvfølgelig. Men de her personer kommer altid til at elske mit spil. Eller mit spil. Er det nu rigtigt, Roblox Spilmasters? Ja, det er rigtigt, fremmede person eller noget. Okay, Roblox Spilmaster, hvorfor taler du til dig selv? Jeg ved det ikke, men jeg skal lave videre på året. Så lad os lige få bygget mere. Ja, så ses vi hvem der er. Okay, kan du se alt det her? Det her, det tog ikke lang tid. Fordi det var bare kedeligt, og jeg tog fra min creation, fordi jeg blev nu. Det tog noget tid. Og jeg skal slutte det her. Vi taler ikke om, jeg har lavet det der. I hvert fald. Okay, du kun. Ja, det var lang tid. Ja, jeg har den mest dummeste idé nogensinde. Kan I se det her? Hey. Kan I se det her? Ja, det var det for den her video. Og vi ses i næste video.